Hej med jer. Jeg er hoppet i endnu et fantastisk Karmamia-sæt her, hvor jeg har hele kollektionen hængende om bag ved mig, der lander i august. Det er den her Eloise-top, som I kender, med den brede krav, har sløjfe, der bindes heromme i ved nakken. Og så er den jo nu her puttet ned i nederdelen, men den er jo rigtig lang og også helt, går helt ned til næsten min kanten af min baller, så den kan også sagtens bruges uden over på bukser. Nu har jeg taget den, eller ned i et par bukser, nu har jeg taget den ned i nederdelen her, som har det her gode brede elastikstykke. Det er Savannah-skørtet, som jo bare er så skønt og falder så flot. Det er helt langt til mig, og jeg er 1,64 høj, men simpelthen det smukkeste nye efterårsprint, der er kommet her fra Karmamia. Jeg har small medium på i toppen, og skørtet er one size, men altså passer jo helt fra ekstra small til ekstra L, og smyrer så bare ind til din krop. Kig på det her. Mega lækkert, Karmamia. Hej!